Velkommen til ANTV, anerkendte TV. Noget af den største kunst eller mest nørdede viden her i verden er kreeret af mennesker med psykiske lidelser. Tænk bare på Van Gogh, Edvard Munch eller det matematiske geni John Nash, der på trods af eller måske netop på grund af en bragende skizofreni var så dygtig til at tænke ud af boksen, at han modtog Nobelprisen i økonomi. Ifølge forskere så er der en klar sammenhæng mellem kreativitet og psykiske lidelser, som for eksempel bipolar og skizofreni. Men hvad er det så, der sker derinde i dette vanvittige rum, hvor det kreative og ofte geniale opstår? Lige netop det ved min gæst i dag en hel del om. Og så kan jeg sige velkommen til dig, Carl-Erik Sandsten. Du er læge og har arbejdet i psykiatrien i en hel del år, og så er du det, der hedder postdoc på Institut for Neurovidenskab på Københavns Universitet, det vil sige, at du forsker. Og du har jo blandt andet forsket i sammenhæng mellem skizofreni og kreativitet. Det var en ordentlig mundfuld, vi lige tog her. Mm-hmm. Velkommen til. Lad os lige starte sådan helt op i helikopteren. Hvad er det her med kreativitet og sindssyge? Det er jo et godt spørgsmål. Mm. Det er noget, der i hvert fald har været debatteret i meget lang tid. Allerede måske før vi fik begreber som psykisk lidelse og diagnoserne, så talte man om, at folk med galskab eller som var markant anderledes end andre, de måske også havde en øget tendens til at være genial eller kreativ, som vi kalder det i dag. Så det er noget, der har været diskuteret i meget lang tid. Og så kan man måske sige, at vi fra midten af 1800-tallet begynder at mere italesætte det som en kobling mellem konkrete psykiske lidelser og kreativitet. Og hvad er det så? Altså, og siden 1800-tallet er der gået meget vand i åen, kan man sige, og der er blevet forsket, dengang det så begyndte at hedde forskning, i netop det her. Og listen, den er jo, som jeg allerede var inde på, altså den er jo lang igennem historien af verdensberømte kunstnere og videnskabsmænd, der har sådan en psykisk lidelse, eller i hvert fald en form for psykisk sårbarhed. Og den liste er jo lang. Kan man bevise den sammenhæng så? En ting er, at man har talt om, men når man så har forsket i den, kan man så bevise den? Det er et svært spørgsmål, fordi der er nogen, der vil mene, at det kan man ikke rigtig bevise, og der er ikke rigtig belæg for det. Men der er også mange, der vil sige, at vi efterhånden har så mange forskellige typer af undersøgelser, der kigger på det her spørgsmål, at man vil sige, at vi ved, at der er en eller anden form for kobling. Præcis hvordan den kobling er, kan vi måske ikke helt forklare ned til detaljen. Men man har undersøgt det her på mange forskellige måder, med mange forskellige empiriske studier. Og man kan i hvert fald sige, at i dag er man der, hvor mange vil sige, at arvelighed, som der er forbundet, den arvelighed, der er ved skizofreni og bipolar lidelse, den kan måske kobles til kreativitet. Og det er især studier fra førstegradsslægtninge til patienter med skizofreni og patienter med bipolar. Altså forældre, søskende? Ja, lige præcis. Som i mange studier har vist sig at udvise højere grader af kreativitet, kreativ formåen. Mm. Og det, altså måden man undersøger det på, er jo vidt forskellig, og der er mange forskellige tilgange til det. Mm. Det kan blandt andet være i registre for folk ansat i kreative erhverv. Det kan også være, at man simpelthen interviewer patienter og pårørende, mm. hvor man tester dem med nogle kognitive tests, som man mener skal afspejle en eller anden særlig kreativ formåen. Og det kommer vi lige ind på, nemlig lige præcis, hvordan man mere specifikt laver de her undersøgelser, hvad man har fundet ud af, og hvad de så viser. Mm. Fordi det er jo hamrende interessant. Først skal jeg bare lige høre, hvilken gren tilhører du så, forsker? Tror du på, at det gør du jo næsten, det ved jeg godt, det er derfor, du sidder her, på at der er en sammenhæng, du sagde bare, der var nogen, der ikke gjorde. Ja. Men du har jo selv forsket i det her, og kigget på meget materiale gennem tiden. Ja, altså jeg var medvirkende i et forskningsprojekt, som måske kunne komme ind på lidt senere omkring kreativitet og skizofreni og bipolar lidelse. Jeg tror, det afhænger af, hvordan man definerer kreativitet. Man kan sige, at kreativitet vil typisk blive forstået som evnen til at skabe noget nyt, originalt og overraskende.
Men det er også forbundet med, at det, du skaber, skal også have en eller anden form for værdi, måske en eller anden form for anerkendelse, opnå en eller anden anerkendelse. Det kan ikke bare være nyt og så ubrugeligt. Og det kan også være en forskel, der kan være forskel i forskellige kulturelle kontekster, hvornår man så synes, at noget er nyt og værdifuldt. Jeg hører nogle gange om, at der er noget, der bliver skabt i en tidsperiode, og så er en kunstner, og så bliver det totalt sådan bagatelliseret, og så bliver det enormt stort sidenhen i 100 år efter, eller i en anden kulturel kontekst, at det bliver hyldet. Ikke? Så det kommer meget an på, hvordan man, tror jeg, man definerer kreativitet, og hvor meget man lægger vægt på, at der skal skabes noget originalt og værdifuldt, som kommer på en eller anden måde ud og får en anerkendelse. For det at have en psykisk lidelse, som skizofreni, eller også for den sags skyld bipolar lidelse, det vil også være forbundet med ret meget lidelse, ret meget for mange funktionsnedsættelse. Så det at få sine produkter ud, få dem gjort synlige, få dem solgt, kræver jo også, at du kan måske networke, og du kan sælge dine ting. Og mange af de faktorer kan godt arbejde lidt imod at få anerkendelse for sit kunstværk eller sin videnskabelige teori, for eksempel. Og lad os så lige, men der er en sammenhæng for dig at se. Det, for mig at se, hvis man forstår kreativitet, ja, som i hvert fald er evnen til at tænke nyt, til at skabe noget nyt, så er det i hvert fald noget, man kan... Og se noget i andre sammenhænge, og på en ny måde, eller på en omvendt måde. Og det er jo tit, ja, det, der skal til for, at man kan, om man så må sige, opfinde en dybe tallerken, man kan se, at man ikke kører de vante spor, eller... Man kan i hvert fald se, når man tager sådan en som John Nash, som, ja, du nævnte. Ja, matematikprofessoren her. Ja, og som får Nobelprisen, altså den måske største anerkendelse, du kan få. Ja, i økonomi, ja. I økonomi for sin matematiske teori, ja, og bestrider den her, altså den matematiske disciplin, jo ikke, som er videnskaben og logikkens mest fundamentale disciplin. Og så samtidig, så har han ramt af den sværeste psykiske lidelse. Ikke? Det paradoks kræver en eller anden form for forklaring, eller en eller anden form for anden forståelse, end at skizofreni udelukkende kan karakteriseres som en defekt eller en dysfunktion. Og han bliver jo spurgt på et tidspunkt i et interview, der er sådan en anekdote om, hvor han bliver spurgt, hvordan han kan have den her formåen til at tænke både kreativt og nyt inden for matematik, og samtidig tro, at aliens, rumvæsener, sender ham beskeder via New York Times. Ja, for det troede han jo også, samtidig, ja, med, at han sad og opfandt de mest fantastiske formler. Altså. Ja. Ja, og til det svarer han så, at begge de her indsigter, de kommer fra det samme sted. Og hvordan tolker du så det sted? Altså, hvad er det, han mener med det? Ja, det er jo svært at altså, sige. Altså, der hvor, ja, han både er i kontakt med rumvæsener, og samtidig opfinder de vildeste formler i matematikkens verden. Altså, det... Ja, det hænger jo ikke rigtig sammen på en eller anden måde. Men han trækker nok fra den samme brønd, eller ud fra det samme sted. Det er det, han beskriver. Nu har jeg jo ikke sådan rigtig fået ham til at uddybe det. Men på en eller anden måde er der en eller anden form for rationalitet, som er hypervelfungerende hos ham, og en anden form for rationalitet, som virker at være helt destrueret. Ikke? Og det synes jeg er interessant i forhold til den måde, vi skal forstå skizofreni på, og hvordan vi måske kan nuancere vores billede af, hvad skizofreni er. Og det er jo det, der knytter sig lidt til min forskning, og inden for opmærksomhed og inden for det, vi kalder for selvforstyrrelse. Præcis. Og det kommer vi nemlig til. Altså, hvad er det så reelt, der sker i det her rum, hvor det bliver hentet fra, de her ting, og hvordan er det, hvad er det, der sker op i hjernen, hvor du i hvert fald har nogle bud på det. Men først skal vi lige runde de her forskningsresultater, som du var ved at åbne op for, i forhold til, hvor man jo har spurgt søskende forældre, eller mennesker til søskende forældre osv., der har haft skizofreni, hvor man mener, der er en arvelighedsfaktor, ikke? Ja. Altså at man er, dem man har spurgt, de er også disponeret for noget, for eksempel skizofreni. Prøv lige at forklare om det. Altså det projekt, vi lavede, ja, der tog vi udgangspunkt i videnskabeligt personale ansat ved de danske universiteter. Og hvorfor videnskabeligt personale er det interessant her? Altså? Ja, det kunne være så sådan folk, som er ansat med en eller anden form for forskerkarriere, som vi tænker, at det at være forsker må siges at være i hvert fald afspejle en eller anden form for kreativitet, som er større end baggrundsbefolkningen. Yes. Okay, så der kunne vi jo bare spørge jeres kolleger. Ja, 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 præcis. Vi lavede det så som et registerstudie. Og så undersøgte vi så førstegradsslægtninge, både dem, altså de, hvad hedder det, selve de
de ansatte og så deres førstegradsslægtning, og så tog vi også nogle fra baggrundsbefolkningen til at sammenligne med. Og så undersøgte som kontrolgruppe? Vi, som kontrolgruppe, ja. Og så undersøgte vi dem i psykiatriske registre for hyppigheden af forskellige psykiatriske diagnoser. Og vores hypotese var jo så, at vi ville finde flere førstegradsslægtninge, altså søskende, børn, forældre, til dem ansat ved universiteterne som forskere med skizofreni og med bipolar lidelse. Fordi alene det, de blev forskere, mente I havde en sammenhæng mellem, at deres nærslægtninge havde en psykisk lidelse, som for eksempel skizofreni? Ja. Okay. Altså, vi tænkte, at det kunne være drivende, og det kræver så, at de ikke selv var ramt af lidelsen, at de var førstegradsslægtninge. Ja. Så det man jo, man ved jo, at skizofreni og også bipolar lidelse er arveligt. Så der ligger også i, at man har måske en eller anden form, nogle træk af lidelsen, men ikke i en grad, som gør, at man bliver syg. Mm. Og når man har nogle af de træk, så har der været flere studier, der har peget på, at man så kan være mere kreativ, at man kan ligesom bruge det som en force, kunne man sige. Og bekræftede jeres studie så det? Det gjorde det. Vi fandt det, der hedder NOTS ratio på omkring 2 for skizofreni, så det var altså dobbelt så hyppigt næsten blandt førstegrads slægtninge relativt til baggrundsbefolkningen blandt forskerne. Og det var for flere af grupperne, jeg mener, at både det var børn og deres søskende, hvor det her var næsten tæt på dobbelt så hyppigt, og også for bipolar lidelse med en af grupperne. Og hvis du tog bredt for alle psykiske lidelser, så var den til sammen. Så det var specifikt for de her lidelser, som man kan udvikle psykose af, altså bipolar lidelse og skizofreni. Og det er jo så blandt det, vi kan kalde for videnskabsfolk, altså folk, som, hvor det kræver en vis form for kreativitet at tænke ud af boksen og løse komplekse problemstillinger osv. Er der også undersøgelser, der viser det i det der kunstnerisk kreative miljø, altså som bakker jeres resultater op der? Ja, altså et af de... Hvis vi nu sådan skal tage kreativitet som mere end bare noget, der findes på universitetet, ja, men ja. Også findes ude i... Altså, der er jo... Der er fagrig verden, om så må sige, kunsten, ikke? Jo, ja. der er et hav af studier, som har undersøgt det her. Altså, der var et af de tidlige studier, der kom frem, det var på Island, man lavede det, hvor der var en psykiater, der havde lidt samme hypotese, og han undersøgte så... Han tog så udgangspunkt i patienterne, og så undersøgte han så der, som havde diagnosen. Ah, ja. Og så, altså omvendt, kan man sige. Præcis. Hvor han så tog dem, der var syge, altså havde, var det skizofreni? Og... Ja, det var primært skizofreni, men ja. Det var dem, der havde været indlagt i de sidste 100 år inde på et af de psykiatriske hospitaler på Island. Mm. Og så undersøgte han deres førstegradsslægtning for at se, hvor de var ansat henne. Med den hypotese, at de skulle være hyppigere ansat i artistiske og kreative erhverv. Og det var så i de artistiske erhverv, hvor de var markant overrepræsenteret. Okay. Og det var et af de tidlige studier, det var tilbage fra starten af 70'erne, og det kom. Så har man også lavet andre studier, hvor man går ind og interviewer forfattere, og der spørger ind til deres førstegradsslægtninge, hvor man, der er et studie fra en amerikansk psykiater, Nancy Andreasen, hvor hun er inde og interviewe forfattere, der er med i en meget anerkendt workshop, Iowa Writers Workshop, og her finder hun tegn på, at de har flere træk af bipolar lidelse, depression og mani i forhold til en kontrolgruppe, og også at der er en overhyppighed af førstegradsslægtninge med de her lidelser. Det er okay. Så det, vi kalder de affektive lidelser. Yes. Så det er alle sammen undersøgelser lavet på forskellige tidspunkter, men som i virkeligheden også bakker det op, I har lavet, med, hvor det så var forhold til jer med omvendt foretegn, men også der er en klar indikator for, at der er en sammenhæng. Ja. Okay, så har vi det. Så står vi på det fundament. Ja. Så er det jo så interessant at finde ud af, hvad er det så, der sker? Hvorfor er det det, der er den her sammenhæng? Og hvad er det, der sker op i hovedet på de her mennesker så? Det er jo et godt spørgsmål. Ja. Man kan sige, den tilgang, som vi har haft i den forskergruppe, jeg har været en del af, der har vi kigget meget på, hvordan patienterne selv oplever at have deres skizofreni. Ja. Og tager ligesom udgangspunkt i at forstå lidelsen i høj grad ud fra de beskrivelser, de selv kan komme med. Og de ting, de kan beskrive, kalder vi... og rubricerer vi som selvforstyrrelse.
som et begreb, der kommer helt tilbage til, da man får afgrænset skizofreni for de andre lidelser. Og det er noget, man ser som et tidligt tegn på skizofreni, som noget, der kan man sige, er en sårbarhed for udviklingen af psykosen i skizofrenien. Og det var allerede dengang, da man tilbage i slutningen af 1800-tallet og starten af 1900-tallet definerede skizofreni som en særskilt diagnose, så var det velkendt, at det ikke var psykosen, der gjorde det særligt at have skizofreni, fordi det kunne man også have i mange andre psykiske lidelser. Men det var nogle forstyrrelser i det, man kaldte for egoet dengang. Der var brugt mange forskellige termer for det. En af psykiaterne sagde, at det var lidt som en orkester uden en dirigent. Så for patienterne var der ikke en sådan sammenhæng mellem deres tænkning, følelser, adfærd og vilje. Og det var noget af det, der disponerede, altså gjorde en sårbar for udvikling af psykose. Men i de studier og den måde, vi har så gået tæt på, så får vi patienter til at beskrive, hvordan de oplever sig selv, og hvordan de oplever verden omkring. Og man kan måske beskrive det som et ændret nærvær eller tilstedeværelse i verden. Så patienter vil kunne beskrive, at der sker en eller anden form for forandring, hvor mange af deres indre psykiske oplevelser af deres tanker og følelser, de ændrer karakter. Så det kan være en følelse af, at nu begynder jeg at kunne lytte efter mine tanker, og de får mere sådan en fysisk karakter, bliver placeret et sted i hovedet, eller kan være en beskrivelse af, at man ikke helt ejer sine tanker, ikke rigtig har sine tanker. Så det bliver også nogle gange beskrevet for nogle patienter, som at så er der også andre, der kan lytte med på deres tanker, der får adgang til deres tanker, så den her privatsfære, vi normalt vil have med vores indre liv, den bliver brudt. Og omvendt, så den ydre verden, som vi normalt ellers føler sådan forankret i, som den sådan fysisk objektive verden, den kan mere antage en karakter at blive lidt mere sådan subjektiv, sådan, som om, at den kun er der, når jeg oplever den, eller at den er sådan kunstig og opstillet lidt som et skuespil. Og patienter kan beskrive det her på rigtig mange forskellige måder. Men mange vil beskrive det som sådan en eller anden grundlæggende ændring i deres forankring i virkeligheden eller i verden, og den mister sådan lidt sin taget for givethed. Og vi havde en patient i vores gruppe, som blev interviewet, som sagde, at for hende ændrede det sig på den måde, at det var som om, når hun vågnede op om morgenen, så var det som om, hun så verden for første gang. Og alt var nyt for hende. Og i forhold til hendes opmærksomhed, kunne man sige, så blev alt blev signifikant. Alt blev relevant. Hvorimod de her mere sådan konventionelle ting, som vi andre ville gå op i, det blev måske mindre interessant for hende, eller også studsede hun over, hvorfor folk gik op i og forskellige ting med i samfundet, eller hun begyndte at sætte spørgsmålstegn ved rigtig mange ting. Og det kunne være helt ned til, altså hvorfor er græsset grønt, eller hvorfor bruger vi ord til at beskrive ting. Så man kan sige, at når den her ændring i forankringen sker, så ændrer det så også noget ved opmærksomheden, også ved refleksionen. Og der er nogle patienter der, som i høj grad bedre næsten kan karakteriseres som, at de bliver hyperbevidste. De bliver hyperopmærksomme, hyperreflekterende, frem for at det er sådan en destruktion af de højere bevidsthedsfunktioner. Så selvom der for nogle patienter her kan blive totalt kaos, og måske de mister overblik, og tankerne flyver afsted, og de kan ikke rigtig forholde sig til noget, så for mange bliver det også en enorm sådan intens observation og refleksion over dem selv, over den verden, de er i, over andre mennesker. Og er man der, så tænker jeg, at man begynder at kunne se måske, hvordan en kreativ idé kan komme, hvordan en kreativ løsning på et problem. Hvis man er så forankret i verden, så anderledes, og har en opmærksomhed, der søger efter andre ting på en helt anden måde. Fordi man ikke oplever en tallerken som en dyb tallerken, men måske som omvendt, eller ser den på en helt anden måde? Ja, altså, eller man kan måske sige, at altså ser på nogle faste strukturer, som vi alle sammen tager for givet, det er sådan tingene er. Det er firkantet, og vi gør de her ting, fordi det plejer vi at gøre, og det er sådan, det hele ser ud. Men nogle af de mennesker kan opleve det på en fuldstændig diametralt modsat måde, eller lægger mærke til det
måske stille spørgsmålstegn ved det. Hvorfor, ja. hvorfor skal tallerkener se sådan ud, kunne det måske være mere? Hvorfor har vi valgt, at de skal være formet på den her måde? Sådan stusse over de der ting, som vi tager for givet, som bliver konventionelt, kunne man sige, eller hvorfor trafiklysene har de farver, de har, eller nogle af de ting kan blive sådan et objekt for en intens refleksion og en stillende spørgsmålstegn ved, fordi verden og konventionerne har mistet lidt den der sådan naturlige taget for givethed, at de er bare sådan. Så for mange patienter, så kan de beskrive, at det er svært at bare stå op og tage sit tøj på og komme afsted på arbejde eller skole, fordi alt melder sig som et potentielt spørgsmål. Jeg har haft en del patienter, som netop beskriver det som værende det udfordrende. Så de kan gå på universitetet og læse på matematik eller filosofi, men det der med at komme op og simpelthen ikke skulle forholde sig til alt fra deres bevægelser til hvordan andre mennesker kigger på dem, eller om verden nu virkelig eksisterer, som vi nu tænker, den gør. Det er sådan nogle spørgsmål, der måske kan melde sig og dræne dem for energi, så det er svært at bare komme ud af døren. Men det at sidde og tænke de mere sådan højere tanker omkring, altså inden for deres fag, for eksempel inden for matematik eller filosofi, det er ikke nødvendigvis det, der bliver problemet for dem. Så apropos med John Nash, så kan man ud fra den biografi, der også er af ham, sådan læse, at det er tit sådan, for ham også, det er de andre ting, der er vanskelige for ham. Tilsyneladende ikke matematikken i hvert fald, der gør det svært. Og for så også at hoppe over i kunstnernes verden, altså at tage det med ind under den samme hat, det er selvfølgelig lidt nogle forskellige ting, men alligevel, altså det at formgive ting på en anden måde, og på en ny måde, eller på en måde, som beskriver noget, på en måde, man ikke havde fået det beskrevet før, altså tanker, følelser, ting, et eller andet. Og så der opstår det, altså med det, du forklarer her, i det rum, uanset om du så er kunstmaler, eller om du er matematisk geni, og så ved jeg godt, så er der nogle forskellige måder osv., men i det rum, som du prøver, og synes er meget dygtigt her egentlig, det kræver også lige, at jeg holder i hvert fald tungen i munden og lytter godt ind i det, du siger, men du har faktisk fået skabt et rum her for, hvor er det henne, det opstår det her, og hvorfor er det måske, at det opstår med den viden, du har samlet sammen igennem din egen undersøgelser og sammen med andre, og så det, vi ved fra andre undersøgelser. Okay, fantastisk. Mm. Så kan jeg så spørge, hvorfor er det vigtigt at vide? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg tror, vi har brug for at have et nuanceret blik for, hvad skizofreni er, og for, jeg tror også for, hvad psykiske lidelser er. Og det tror jeg altid, der er behov for. Vi har altid brug for bedre at kunne forstå tingene, både fordi vi skal forholde os til hinanden, og der er rigtig mange mennesker, der lider af skizofreni og af psykiske lidelser generelt. Jeg tror, det er vigtigt, at man får det beskrevet og får talt om det på en så præcis måde, man kan, og i hvert fald måske have forskellige vinkler på det, hvad det er. Og så tror jeg også, for patienter med skizofreni, så kan det også måske være væsentligt, at også have et eller andet blik for nogle potentielle evner eller noget, de kan, så det ikke hele bliver en snak om kun defekt og dysfunktion, fordi på en eller anden måde er det ikke måske den altid den bedste beskrivelse af, hvad det vil sige at have skizofreni. Så jeg tror, det er vigtigt for også for afstigmatisering, at man har øjne, for, altså man har syn for det her. Og der er jo meget fokus på, kan man sige, at lukke skizofrenien ned. Altså, du skal kureres for den, den skal behandles, den skal i hvert fald dæmpes så meget som muligt, sådan, hvis man sådan, skal se det sådan lidt samfundsmæssigt på det. Ikke? Altså, det er noget, du skal have, skåret lidt væk. Men det kan bolere lidt i forhold til det, jeg fornemmer dig prøve at sige, at der er nogen. Altså, der er også nogle særlige, der kan være nogen, uden at overromantisere det, men der kan være nogle særlige kvaliteter i det, at for eksempel have skizofreni. Ja, bestemt. Altså, men jeg tænker, listen ender jo langt af kunstnere og videnskabsfolk, der har haft det osv., men så noget er der jo. Så, og det er jo også noget, man så vil, om man så må sige, korte det væk, hvis vi siger, at skizofrenien som sådan kun er forkert. Jamen, jeg tror man skal jo være meget opmærksom på, at rigtig mange, der er ramt af skizofreni,
der er det lidelsen og tab af funktion, der fylder rigtig meget for rigtig mange. Så det er nemlig vigtigt, tror jeg også her, at sige, at man skal passe på, at man ikke romantiserer det. Fordi for nogen er det primært det, der fylder. Ja, og det kan være et helvede at være i. Ja. Når det så er sagt. Yes. Så skal vi selvfølgelig altid, når man har øjne for, hvad der kan være af, ja, af potentiale i en patient. Og for mange, det er også min egen kliniske erfaring, så er det at være kreativ for mange patienter ikke bare nok med det noget, de kan man sige, har måske en evne for, særlig evne til, men også noget, som giver livskvalitet for rigtig mange af patienterne. Og det er også noget, der er kommet fokus på i den senere tid, der er også i forhold til det med kunst og hvad hedder det, psykisk lidelse, som er noget, man har et særligt center for ude på Psykiatrisk Center Amager, ved jeg, hvor man har meget fokus på det her. Så jeg tror, det er både og. Altså, det er ikke enten eller. Skizofreni for mange vedkommende handler også om at skulle få behandlet, måske også til dels få dæmpet nogle af symptomerne, så man også kan måske være mere kreativ. Men for nogen kan det måske også tage for meget af hele deres energi og drive, at de mister også noget ved end for, altså for meget behandling. Så det er, altså for eksempel medicin, måske mere dæmper sådan helt fladt generelt det hele, kører det hele ned, og så kører den også din kreativitet ned, og det der egentlig var din særlige evne. Din evne og måske din passion var kreativiteten, ikke? Så for nogen kan det måske være i visse perioder nødvendigt at få medicinen til at dæmpe noget, men for andre kan det også være, at det også slukker for et eller andet i livskvaliteten, så det kan jo være noget at være opmærksom på, både som patient og behandler. Og man kan i hvert fald sige, at hvis skizofrenien bare bredt set er noget, der kun skal skæres væk, ja, og ikke skal være her, ikke må være i vores samfund, så ved vi jo allerede en hel del, eller vi ved ikke endnu, men så går vi jo glip af noget, ja, det som de her mennesker faktisk kan bidrage med, og igennem historien jo tydeligvis har bidraget med. Bestemt, og det kan man jo sige med de her eksempler, som vi nævner med de her genierne, der har været. Altså det er jo nogen, der har ændret den måde, vi ser på verden og forstår hinanden. Så hvordan kan vi undgå ikke at komme til at skære det væk for fremtiden? Altså, men faktisk skabe rum og plads til de mennesker og det, de faktisk potentielt kan bidrage med her i verden? Jeg tror, at vi til at starte med i hvert fald skal blive gode til at beskrive og tale om, hvad skizofreni er, og få nuancer på, så vi kan få øje på det. Det tror jeg i hvert fald er en væsentlig del af det. Og så kan man muligvis, at man kan gøre noget også for at fremme de her sider hos patienterne i behandlingen. Der er kunstterapiretninger, der eksisterer, og der er sådan forskellige tiltag, man kan finde. Det ligger lidt spredt rundt omkring, men også gennem tiden. Og det er jo i hvert fald ikke noget, man ser i en, tror jeg, vi alle sammen er en meget presset psykiatri for tiden. Jeg tror, at på det vis psykiatriske afdeling, der tror jeg ikke, der er meget tilbage af de her muligheder for at drive med kunst, eller for så at skabe rum til folk, der har særlige matematiske evner, eller hvad det måtte være. Nej, præcis. Og man går jo glip af, både som samfund går man måske glip af en kæmpe potentiale, med en masse mennesker, der sidder inde og har noget potentiale også, men også livskvaliteten for de mennesker. Og det kræver, som du siger, også, at man har ressourcerne til at kunne måske både have få øjnene op for det, og give plads til det. Og facilitere det. Lige præcis. Interessant. Der er i hvert fald noget at indhente der, skulle jeg hilse at sige, ikke? Hvis man kigger rundt, også på de psykiatriske afdelinger, du har selv været der, ikke? Så jo. Det var interessant indsatsområde faktisk at kigge på. Det må vi gøre helt selvstændigt næste gang vi mødes. Tusind tak, fordi at du lige løftede sløret for noget af det, som vi i hvert fald i dag, ud fra det du fortæller, faktisk kan dokumentere, at der er den her sammenhæng mellem for eksempel skizofreni og bipolar lidelse, og så kreativitet og genialitet og den slags. Meget interessant. Tak. Selv tak.